For mig er min hund ikke kun mit vigtigste arbejdsredskab. Det er samtidig også min bedste kollega. Hunden er vores sikkerhed for, at vi ikke kommer for tæt på sprængstoffet, og hun er trænet til at sætte sig, når hun finder det. Siden hun var valp, er hun blevet trænet som bombehund, og har siden været med mig i Afghanistan. Mit faste team, og vi stoler rigtig meget på hinanden. Det er det, der gør os rigtig gode til vores arbejde. Selvom vi er fuldt uddannet, så træner vi stadig hårdt sammen hver eneste dag, både for at blive bedre, og også fordi det er sjovt. Efter endt arbejdsdag tager hunden med mig hjem, og så er hun en del af min familie derhjemme, ligesom hver anden familie hun også ville være det. Jeg stiller rigtig store krav til min hund. Hun vil samtidig også gå rigtig langt for at gøre mig glad og for at få sin belønning. Vi må ikke glemme, at hunden er en tjenestehund. Den skal kunne løse opgaver både i Danmark og missionsområdet. Vi uddanner altid hunden, så de er klar til at blive indsat og fungere både som vagthund og som bombehund. Lige nu så er vores træningscenter hanhunde og racen schæfer og malinois mellem 1 og 3 år. Så skal din hund være den næste tjenestehund, så kontakt os.